Hej, jeg hedder Lars, og i dag vil vi gerne vise jer, hvorledes man nemt og enkelt kan bygge en garderobe fra Elfa. Hvis vi starter med indretningen, så er det således, at Elfas unikke system er bygget ud fra, at der kun er en bæreliste, der skal sættes fast. Og bærelisten, der sidder oppe under loftet, det er den eneste, der skrues. Så klikker man de her vægskinner på, og den hænger bare løst på væggen. Og den sætter vi så med mellemrum hernede af. Nu har vi bygget selve grundskelettet, og nu kan vi begynde at bygge hylder på, eller kurve på, eller skoudtræk, eller bukseudtræk, eller hvad man nu vil have bygget på og har behov for. Alle komponenter hænger på sådan en konsol som den her. Og den klikkes nemt på ved at hægge den ind i vægskinnen. Sådan der. Og på den, der sætter man så den komponent, i det her tilfælde en hylde. Lægger den på. Og trykker den i den ene side, og lægger på, og trykker i den anden side. Og så på den vis bygger man hele sin garderobe. På samme vis foregår det med en kurv. Man sætter konsollerne på, så lægger man sin kurv ned i konsollerne, og så trykker man kurven på plads. Og vi har tre kurvehøjder, en på 28,5, en på 18,5 og en på 8,5. Man kan sætte kurveafdeler i, så hvis man ikke vil have en stor kurve, men dele op i flere rum, så er det nemt at dele den op. Man klikker bare et mellemrum. Så er det nemmere at holde styr på sine ting. Så har vi nogle støvlyfter, som gør, at konsollen ikke står åben. Man lukker den simpelthen af ved at sætte sådan en støvlyfter ned i her. Sådan der. Så har man en pæn afslutning på. Se, nu har vi bygget en hel sektion, som den skal være. Så nu er det bare at bygge sektion for sektion på derhenad. Nu skal vi montere skydedørene, og vi starter med at tage toplisten i sin fulde længde, som her. Og der borer vi huller i, for de er ikke formonteret. Og så måler vi ud til, hvor topskinnen skal placeres. Og det er fra bagvæggen og ud til forkant. Vi vil gerne ud til forsiden på cirka 70 cm. For det gør, at der er luft mellem skydedørene og indretningen bagved. Og det gør jeg i den anden side også. Og så sætter vi topskinnen op efter stregerne, vi lige har lavet. Så har vi sat skinnen op, og så skruer vi den bare fast i loftet. Skinnen skal ikke bære noget, den skal kun gøre, at døren ikke falder ud, for dørene står nede på en bundskinne. Vi har ikke gjort således, at bundskinnen sidder fast endnu. Vi skal først kontrollere, at dørene er i lod. Og det gør vi ved at sætte en dør på plads. Sørg for, at døren er i lod i den ene side. Sørg for, at den er i lod i den anden side. Og lave en markering nede ved gulvet. Nu ved vi, at døren er i lod både den ene side og den anden side, så kan vi godt lægge bundskinnen fast. Og det gør vi ved at trække klæben af og klæbe den fast nede ved gulvet. Og så er det bare at sætte vores dør på plads. Således. Så nemt er det faktisk at montere et garderobeskab for Elfa. Så det er bare at komme i gang. Det kan vi alle finde ud af.